Hej og velkommen til den her guide. Min første her på Rubus. Yes. I dag vil jeg vise dig, hvordan at du køber VIP på sitet her. Okay. Først og fremmest skal vi lige tjekke, om vi har mønter nok, eller coins nok. Det kan godt være, at du går ind på se profil. Der kan du se her, så kommer der i coins. Og her ved mig, der står der så, at jeg har 51. Det er jo bare dejligt. Okay, så når vi er købt, eller når vi så skal købe VIP, så går vi ind på torvet her. Så er der VIP-klub, og så klikker vi på til VIP-klubben. Så kan du så se fordelene ved VIP, og du kan læse lidt om, hvad det koster. Og så når vi har læst det hele og har forstået det, så kan vi vælge hvor mange måneder. Og du kan vælge helt op til 12 måneder som et helt år. Der er desværre ikke mulighed for, da jeg kun har 50 måneder. Så når du har valgt din måned, så klikker du bare bliv VIP. Og det kan jeg ikke, fordi at jeg allerede har købt det. Ja. En lille hurtig guide. Der kommer flere herfra senere hen. Men ja, I må gerne kommentere den her video her, og så ses vi senere. Hej.